Velkommen til våre lyttere og seere til denne podcast som har tema Hva sier teosofi om frimureriet? Det er nemlig interessant at åndsvitenskapen utgjør en så viktig del av det vi opplever i vår tid. Og her ser vi at vi har oppdaget at Alice Bailey, som jo er en av våre fremste forfattere når det gjelder teosofi og åndsvitenskap, har skrevet ganske mye om frimureriet. Og vi er 4 frimurere i et system som kalles Le Droit Humain, som har kommet sammen i dag for å ha en dialog om dette tema, åndsvitenskap, teosofi, frimureri. Så de vi har med oss er Kim Pedersen, Susanne Hansen og Kine Rosenvinge, og dagens vert er Oskar Flår. Så jeg tenker vi kan bare presentere oss litt kort, og kanskje du vil begynne, Kim? Ja. Jamen, jeg siger tak for invitationen til at deltage i denne her podcast. Og jeg kan ganske kort sige, at jeg har været med i den orden, som Oskar taler om, i cirka 27-28 år. Så jeg er ikke helt nybegynder i systemet. Og så kan jeg sige, at til daglig, så arbejder jeg med teosofien, åndsvidenskaben generelt. Jeg er optaget af den esoteriske astrologi, jeg er optaget af Kabbalan, og jeg er optaget af åndsvidenskaben igennem Martinus teosofi, antroposofi og hele taget det kabbalistiske system, også meget inden for Enoch. Det tror jeg, det er kort, hvad jeg kan sige om mig selv, Oskar. Tak, Kim. Susanne, hvad holder du på med? Ja, jeg vil også sige tak for invitationen her til den her spændende podcast, som du har fået inspiration til. Og det er jo et spændende emne, som vi skal have en snak om. Jeg har været med i 7 år i frimureriet, og det har været en fantastisk rejse at være med på. Og jeg kommer også fra den teosofiske åndsvidenskabelige studie og har været har studeret det igennem mange år af mit liv. Og for mig var det en helt naturlig del på min udviklingsvej at søge ind i frimureriet. Fordi at jeg vidste intuitivt, at her var noget, som gavnede mig i min videre udvikling. Tak, Susanne. Vær så god, Kine. Jo, tak. Og jeg takker for invitasjonen, jeg også. Min vei frem til åndsvitenskapen jeg har vært innom mange temaer i den skjulte verden, og da jeg kom i kontakt med åndsvitenskapen og teosofien, så fant jeg også min vei fremover, som også til slutt førte til frimureriet, og der har jeg vært i 7 år. Ja, det er spændende. Så jeg har også selv vært frimurer i 7 år og holdt på med åndsvitenskap en god del lenger. Så jeg underviser da i Martinus, Rudolf Steiner og Human Design. Så da har vi fått oss på plass det som er tema for i dag. Det er noen punkter som vi vil ta opp da, litt om sjelens reise, om hvordan vi aktiverer åndelige krefter, om visualisering, og verktøyer som lys og farge. Og det vi er inne på å berøre der, det er jo den åndelige betydningen i frimureriets ritualer. Men før vi går inn på de, så må vi ta noen ord om hva er frimureri. Så nå er tanken at vi skal ha en åpen dialog, så dere bare bryter inn. Og hvordan tenker du, Kim, disse ordene? Er det en dekkende beskrivelse av hva frimureriet er? Altså frimureriet, ja, og det er jo igen, det er jo nødt til at sige, at det er min oplevelse af det for mig, fordi der vil nok være lige så mange frimurer, der er lige så mange forskellige optegnelser, vil der nok være på, hvad det betyder for dem derindtil. Men jeg mødte jo også, altså jeg må være ærlig at sige, jeg mødte frimureriet igennem teosofien, vi var i samme lokaler og sådan nogle ting, og det var på den måde, jeg stødte ind i det. Men hvad er det for noget? Det er jo et system, som ligesom er bygget op, og hvis man sidder udenfor og tænker, hvad er det for noget, de laver, så tror jeg vil sige, at det mere er et mysteriespil.
Altså, man mødes og opfører et ritual, og der er jo faktisk ikke nogen faseliste til, hvordan du skal forstå det her mysteriespil. Så det er faktisk, altså frimureriet er jo bygget op hen igennem en række af grader, og det er sådan set forskellige mysteriespil. Og så kan man sige, hvordan kan du holde ud til at komme til det samme mysteriespil år efter år? Men jeg oplever frimureriet på den måde, at de loger, jeg har deltaget, der er man cirka 2 år i hver rolle, og det vil sige, at man ligesom får lært det. Og så kan man sige, det svarer jo lidt til at gå ind og se et julespil nu her i den her tid, hvor man måske ser noget i Krybben, og hvad kan man sige, buddhisterne har en stor Vesak-fest, og forskellige traditioner, der ligger bag frimureriet. Det er min oplevelse af, og hvorfor er jeg der, hvorfor er jeg blevet hængende i så mange år. Det tror jeg har været noget med den der oplevelse af, at det er den der langsomme proces, som frimureriet, hvad kan man sige, baner en udviklingsvej for, at man så får trænet stille og roligt de indre legemer op. Det er min forståelse af det, kort sagt, Oscar. Ja, det er spændende at høre, altså. Hvordan ser du på det, Susanne? Du er jo lidt ferskere end Kim i det her, men fortsat 7 år er jo nye erfaringer. For mig har det sådan intuitivt altid ligget som en visdomsrejse, fordi at frimureriet, det toner sig jo ud fra tidernes morgen af, og man har formået at bevare den tidløse visdom, fordi det er det, frimureriet også repræsenterer, nemlig den tidløse visdom. Og så er det jo rigtigt, som Kim siger, at der åbenbarer sig jo hver vores rejse inde i systemet og i ritualerne, og vi får udviklet vores intuition, således at vi kan begynde også at se meningen bag symbolerne, bag ritualerne. Der begynder at komme en åbenbaring og en større forståelse for, hvad et ydre symbol kan betyde rent åndeligt for en. Så man kan sige, at den rejse, man bliver ført ind i igennem frimureriet, den gradvis bliver dybere og dybere i ens bevidsthed og i ens åndelige forståelse. Ja, spændende. Så det er den personlige udviklingen og den tidløse visdommen. Det er interessant at du drar op den, som der er jævnt eller åbenbart gennem disse ritualene, det mysteriespillet. Ja. Tine, har du noget mere at lægge til? Du har jo også en lang rejse i både frimureri og åndsvitenskab. Ja, for mig så var det det med at blive en del af et system, som jeg kunne udvikle mig dybere og dybere ind i. Og det at være del af et globalt system, vi er mange som er frimurere i verden, og det har vært en veldig fin rejse, som det med at det er en langsom rejse, at den kan udvikle sig i det tempo som passer for hver eneste en. Så ja, det er det jeg har at sige om det akkurat nu. Ja, det er interessant. Vi er jo alle del av et logesystem som tar opp både menn og kvinner. For her finnes jo forskjellige former som frimureri utføres i. Der finnes rene manneloger, det finnes rene kvinneloger, og så finnes det som heter fellesfrimureri, som vi alle 4 da er en del av. Og det var jo viktig for meg også når jeg gikk inn i frimureriet, at det skulle være et system som ikke utelukker noen. Så i vårt system, som er der fælles frimureri, så er det både menn og kvinner, og det er heller ikke noen forutsetning for at man har en speciell religion eller en speciell tro.
man kan komme med den troen eller uten en tro, akkurat som man er. Man kan også sige, Oscar, det synes jeg lige skal være med også, at vi, som du, og det er godt, du får det med troen, og så er den anden ting også, der er ikke nogen begrænsninger heller på seksuel observans, om man føler, man er det ene eller det andet køn. Der er vi jo også fuldstændig, altså jeg plejer gerne, når folk spørger mig, så plejer jeg til at sige, vi optager kun mennesker. Ja. Om de føler, at de er det ene eller det andet, det er ikke der, vi er på nogen som helst måder. Det synes jeg er vigtigt at få med i de her nye tider, ikke også? Også hvor folk kan have forskellige opfattelser af, hvad de er som køn, ikke også derind til. Og det er måske også en stor del af det også, som åndsvidenskaben forklarer, især Martinus er jo inde på store tanker omkring den nye tid, vi er inde i her. Ja, han gjør det altså. Så det er interessant at vi får det med. Og det har ikke bare med toleranse å gjøre, men det er innebygget i denne tidsløse visdommen, som du også var inne på, Susanne. Det er at kjønn er bare noe vi har, det er ikke noe vi er, og det er det vi respekterer da i vårt system. Så det vi har gjort her da, det har satt noen sitater opp fra Alice Bailey. Så nå tenker jeg bare at ordet er fritt, og så lar vi oss inspirere av det som står her. Vi har bare 4 sånne bilder som vi skal se litt på. Og det første er da, hva er den åndelige betydningen i frimureriets ritualer? Det var jo du inne på, Susanne, at her er det en gammel sannhet som har blitt bevart, som kan gjennomstå til et nytt liv, altså den tidløse visdommen. Hvis jeg skal lægge ud på den, så vil jeg godt starte med at se, der er det meget interessant, jeg tror det er Leadbeater, der beskriver et sted, hvor han opdagede, at han i et tidligere liv gik rundt i det gamle Egypten, faktisk i de her ritualer. Og jeg husker ikke nøjagtigt, men jeg mener, det er flere tusind år, han ser tilbage ind i sig selv, og lige pludselig ser, der har været en krop, som gik rundt i nøjagtigt de samme ritualer, eller i hvert fald ritualerne, de er selvfølgelig tilpasset nyt sprog og sådan nogle ting, men man kan sige, de traditioner, vi arbejder med, de er, om de er 25.000 år gamle, eller de er 50.000 år, eller et eller andet, det tror jeg ikke, der er nogen, i hvert fald, jeg ved godt, der er nogle officielle tal på, at frimureriet startede i 1700-tallet, men det gør det nok ikke, når vi kommer ind i den åndsvidenskabelige del af frimureriet, så bliver det meget, meget ældre derinde. Det skal være mit bud på det i første omgang i hvert fald. Og her har vi et lite paradoks da, som jeg vil ta opp her. Altså her sier jo Bailey at sannheten er bevart og kan gjennomstå til nytt liv, men samtidig så vet vi at disse mysteriespillet som du var inne på, Kim, det gjør jo også at systemet er litt skjult i bilder og lignelser. Så har vi en paradoks her, at på den ene side er det skjult, og på den andre side er det sannheter. Hvordan møter de to seg i det vi opplever i frimureriet? Man kan jo nærmest sige på den måde, så er der næsten kun en enkelt ting, man kan putte ind som sådan et krydderi, og det er jo næsten syntese af de to, fordi man kan sige, sandhed, jeg tror, at det ikke, altså man har jo det der med sandhed. Sandhed er jo også noget, der kan vokse i bevidsthed, fordi man kan godt have en sandhed på et plan. Altså det ved vi sikkert alle os, da vi gik i skole i første klasse, der havde vi en sandhed, så kom vi længere frem og stod til konfirmation, eller hvad vi end måtte kalde det der, så var der lige pludselig en anden sandhed, og så da vi blev myndige, og vi måtte gå ned og sætte kryds og stemme og alt det der, jamen så var der lige pludselig en helt ny sandhed igen, der dukkede op, så man kan nemmest gå så langt måske og provokere dig lidt, Oscar, ved at sige, hvad er sandhed? på forskellige stadier. Jeg ved ikke, om der er nogen, der tør komme med et endegyldigt svar på det. Nej, fordi sandheden, den udvikler sig også efterhånden, som vores bevidsthed, den åbner sig. Fordi det er jo også det, der er vidunderligt i det her, at når bevidstheden stimuleres og til ekspansion, og intuitionen begynder at strømme, jamen så kommer der jo også nogle helt andre forståelser, end når det er, vi bruger vores
hvad kan man sige, rationelle hjerne. Ikke? Fordi så har vi en forståelse der, men begynder intuitionen sådan at strømme ned, jamen så lige pludselig så åbenbarer der sig nogle andre ting. Ja, det er riktig. Altså, det er sånn jeg også opplever det selv. At jeg opplever ikke frimureri som dogmatisk, at det er sannheter som er hugget i stein, som man skal betro seg til. Det er mer en inspirasjon, som du er inne på, en intuisjon som vekkes, som du sier, Susanne, og det gjør bare at vi, det blir et indre driv til å lete videre inn i seg selv. Om jeg kan finne noe nytt, kan jeg finne noe nytt å utvikle meg i, noen nye forståelser. Og der midterste sitatet, der står det jo at i ceremoniene gjemmer det seg krefter som er forbundet med livets vekst og utfoldelse av det guddommelige aspekt i mennesket. Og dette guddommelige, der er vi jo rett inn i åndsvitenskapen. Kan vi ha noen tanker om dette guddommelige som vi kommer i kontakt med? Altså det mener jeg godt, man kan, fordi hvis man ligesom, man skal jo nok, nu er det jo naturligt for mig, som underviser i teosofi og åndsvidenskab, at man ligesom har en idé om, der ligger et liv bag ved alting. Om det er min bil, så tror jeg jo, der er en deva eller en engel, der ligesom, hvad kan man sige, har taget form i den bil, jeg har. Når jeg sidder her ved min computer, så tror jeg jo faktisk, der er et liv bag ved computeren. Og hvis man ligesom lidt tillægger det, så giver det jo måske også mening i, at man kan se, hvis du kigger ud i det moderne samfund i dag, hvis der er olympiske lege for eksempel, så er man jo ikke i tvivl om, at der må være en åbningsceremoni. Og når man nu så her i det sidste, jeg har set, det var den for Frankrig, når man så den der kæmpe åbningsceremoni med dans og musik, eller lyd og farver og alt, hvad der måtte ligge derind til. Så man kan sige, ude i samfundet, og hvis vi kigger på det i det oprigtige samfund, så kan man sige, at vi har jo en kristendom, som har påvirket vores verdensdel rigtig meget de sidste, i rundetal 1000 år. Ikke? Går vi lidt længere tilbage, der havde vi jo faktisk et andet trosystem her i Norden, ikke? Som hed Valhalla og vikingerne. Og før dem igen, der har vi sikkert haft noget igen, og jeg mener, at vi sådan cirka, det ikke cirka, nogen mener, det er cirka år 400, man begynder at have vikingerne, og så cirka frem til 1000-tallet. Så vi kan se de der ritualer, der ligger heroppe, og det er sådan den shamanisme, som har lagt, før kristendommen kommer ind, og farver vores del af verden, ikke? Og så er den jo igen todelt også, hvis vi tænker på de første 500 år, fra 1000 til 1500 cirka, der har vi jo en katolsk kristendom, og så splitter vi den op, og så tager vi sådan set selv ejerskab over kristendommen fra 15 og så frem til nu i det vi kalder de protestantiske lande, eller protestantiske processer, som vi tilhører. Og så kan man sige, det er jo der, så de der sandheder, der ligger, og der har jeg så lyst til, når du stiller det her spørgsmål, Oscar, det er nemlig, hvis vi så tænker på, hvad er det for en tid, vi er på vej over i nu, det er jo det, man i hvert fald i åndsvidenskaben hævder, at der strømmer en ny bevidsthed ind, som har meget fokus på ritualer, ceremonier, og den, i teosofien kalder vi den 7. stråle for organisation, lovmæssige ritualer, og orden og hvid magi. Så vi sidder også oppe i nu, og frimureriet bygger jo rigtig meget på det her med, at du kan opleve igennem ritualer, og det er den vej igennem, du kan se det her, og så kan du faktisk bygge din egen sandhed. Det synes jeg, det er så væsentligt i frimureriet. Der kommer ikke nogen, der siger, niks, det er ikke rigtigt, det du gør derinde til. Det er i hvert fald min forståelse af det her sjove system, og hvad der gemmer sig bag ceremonierne. Det er den der evne til selv at få lov til at opleve fra ceremonierne af. Det er i hvert fald min forståelse af det. Jeg er helt enig, Kim, fordi det der med, at man selv kommer ind og oplever sandheden i ritualerne, gør jo, at det også bliver min egen rejse videre ind i frimureriet, ud fra min forståelse af, hvad der er, at jeg får af inspiration og fordybelse. Og hvis der jeg skal henvise også til en bog, så er det Leadbeaters
frimureriets skjulte liv, som er helt fantastisk. Og der åbner han op for, hvad er det egentlig, der sker inde i frimureriet. Altså hele det der indre liv, som kommer i spil. Så frimureriet, det er et uddannelsessted. Det er fuldstændig rigtigt. Og det er det, vi også skal have mere fat i, at det er et vidunderligt uddannelsessted, både for mennesker og engle og devaer og hele pakken. Interessant, og det er kanskje derfor... Og det er så vigtigt, fordi at vi er på vej ind i den nye tidsalder, og det er så vigtigt, at vi får fat i den åndelige forståelse og de store åndelige ceremonier, der rent faktisk sker derinde. Så det er ikke bare tomme ord. Nej, det er jo menneskehetens utviklingsproces, som det står i det sidste citatet her, og vår vandring tilbage til lyset, hvor åndsvitenskapen inspirerer os i den retningen. Og det er kanskje akkurat fordi det er skjult i talord, symboler og ritualer, at det er derfor vi kan finne vår egen sannhet. Ja. Det som er så flott da med frimureriet og den åndelige betydningen, sånn som det står her, at de eldgamle mysterier inneholder nøkkelen til menneskens utviklingsprosess. Og jeg tenker at sånn verden var for lenge siden, og sånn verden utvikler seg fremover, så vil de gamle sannhetene og de gamle mysteriene vil jo alltid være der. Og så er det opp til menneskene i den tida de er å finne sin vei inn i det eldgamle systemet og eldgamle mysteriene og ha sin egen reise i å oppdage sannhetene da i tall, ord og symboler og ritualer. Ja, jeg kan ikke være uenig med jer i nogle af de ting, I siger, men jeg har lyst til at lægge noget til. Fordi det er jo den her tid, vi taler om nu. Man kan ligesom sige, at vi har haft noget, der hedder fiskens tidsalder. Og der har det jo bygget meget på tro. Du var nødt til at tro for at komme til en eller anden erkendelse. Men man kan så sige, at nu lever vi i måske en mere oplyst tid. Og det er der sikkert nogen, der vil være uenige med mig i. Men hvor vi ligesom kan se, hvad er den nye tid, den nye twin. Det har jo ligesom været, man kan sige, hende der skriver bogen om Harry Potter. For nu begynder mysterieskolerne at komme ud først som kunst. Det skal vi altid huske på. Alting kommer først i kunsten. Og så kunsten skal ned og inspirere menneskene til at begynde at sige, ja, det der Harry Potter og det der skole, han gik på, havde det faktisk en dybere betydning. Så kom der film som Avatar, og der har været Sense8 på Netflix, der har lavet den her gruppe med åndelig telepati, og som Susanne siger, jamen den der, hvad kan man sige, det spirituelle i verden i dag, det er jo ligesom, og ordet spiritualitet i stedet for tro, det er nok det, der begynder ligesom, for folk skal begynde at mærke, den magiske verden, den summer. Altså, i gamle dage talte man om, at Guds ånd svævede over vandene, så vil jeg næsten sige i dag, spiritualiteten summer over jorden og over vandene, ikke? Også den summer ligesom i det hele inde bagved derind til. Og så giver det, som Bailey er jo inde på her, synes jeg, rigtig god mening bagved tingene. Det gjør det, og det magiske som du er inne på, det giver en bra overgang til næste bilde, altså hvor Bailey skriver om ritualer som magiske verktøyer. Og det hun sier blant annet det er at når vi utfører disse mysteriespillene, eller det vi kaller ritualer, der ligger en beskyttelse. Og det er også en beskyttelse i det andre citatet her, altså at frimureri er stedet for en langsom utvikling. Hvordan tenker vi der på det magiske arbeidet og ydmyksprosessen, altså sjelens magiske arbeid? Jeg tror godt, jeg vil lægge lidt ud her, Oscar. Og nu tillader jeg mig at sådan ligesom at måske kigge lidt tilbage på mit egen liv, fordi jeg er jo født på Læsø i tidernes morgen, og der blev mine forældre tog beslutninger om at lade mig døbe, så jeg har faktisk døbt, og da jeg så var vågnet længere op af livets stige der, så fik jeg faktisk også tilbudt at blive konfirmeret.
Og senere hen, så har man jo så i kirken det, der hedder sakramentet, men det har jeg nu ikke gjort brug af. Der har jeg brugt mere Rådhuset her i Aalborg, så jeg skal være helt ærlig. Men hvis vi kigger på det, så kan man sige, at de samme billeder, dem kan man sige, hvis du er i kirken, så sker der ikke så meget imellem ritualerne. Derimod kan man sige, hvis man er frimurer, så kan man sige, første grad, som man har, den minder jo rigtig meget, altså ikke om en dåb, for det kan man ikke sige, for der er ikke noget meget bekendt, noget vand eller noget rigtigt i den retning, der bliver kastet rundt med, eller i hvert fald ikke nogen, jeg har i hvert fald ikke oplevet nogen, der står og giver en vand i hovedet, men det er den der med, at man er fyldt 18 år, som det hedder symbolsk, ikke? Og så kommer man, og så begynder man gradvis at blive indviet i et system, man får undervisning, man får i hvert fald nogle inspirationer til, hvad man kan lægge bag de her ting. Og så kan man sige, så går man gradvis måske mere op i anden grad, som vi så måske mere kunne sammenligne med en konfirmation. Der hvor jeg kommer fra på Læsø, der skulle man også gå til præst, inden man kunne få anden grad, eller inden man kunne få konfirmationen. Og så går man videre op, og det er sådan set, man kan ligesom sige, man har 3 trin ind i frimureriet i den første del. Så kan man så gå videre ind i andre systemer, der ligger længere inde i logia-systemet. Men det synes jeg også, man så det i Harry Potter-skolen, ikke? Og det synes jeg igen, ligesom Susanne var inde på tidligere, jeg synes, det er så fantastisk, det der med at se, var det sådan helt top-tunet moderne, de her Harry Potter-skoler? Nej, det var også gamle vismænd og flyve rundt på koste. Og, altså, man kan ligesom sige, det var igen ligesom lagt vægt på, der var noget i det gamle, som havde stor værdi, og faktisk kunne få dem til at vokse i den der visdom derindtil. Min styrke er ikke korthed, så jeg skynder mig at undskylde mig til. Nej, men helt i orden, Kim. Men det er jo også det, der er så spændende, den nye tid, vi er i. Og det er jo, at hele det her, den nye strømning, der kommer ind, det går jo ind i alt, som du sagde, Kim. Det går ind i kunsten, det går ind i film, det går ind i musik. Der er intet, der ikke bliver påvirket af den nye syvende stråle, som strømmer ind. Og som åndsvidenskaben også lægger meget vægt på, at det er den tid, hvor ritualer får en genoplivning, eller altså det skal løftes op, så vi får en større åndelig forståelse af ritualerne. Det er det, og der er vi litt inne på neste punkt egentlig, altså i ritualet, at den åndelige forståelse som vi får, altså vi har et konkret verktøy vi bruker i losjen som vi kaller visualisering, og det er også et verktøy vi bruker i åndsvitenskapen. Visualisering er jo at vi forestiller oss noe, og det bruker vi jo i disse mysteriespillene. Vi forestiller oss noe, vi tar en reise inn i oss selv, en reise gjennom ritualet. Kan kanskje spørre deg, Kine, hvilke tanker har du? Du er jo veldig opptatt også av det med visualiseringsprosessen og framstilling av dette i både frimureriet og i åndsvitenskapen. Akkurat nå så har jeg ikke sånn veldig, jeg skjønner hva det, altså som det står at det er et sterkt hjelpemiddel da, til å fremkalle et bilde på noe du i et mysteriespill, noe du er en del av sammen med gruppe, og så skaper du et slags magisk arbeid og underveis i den visualiseringsprosessen som det jeg synes er flott rundt det at du gjør det sammen med en gruppe, og så blir det da forsterket ved at alle er inne og har den samme utgangspunktet for visualisering. Jeg synes det er et utrolig flott hjelpemiddel til også sin egen åndelige utvikling.
Jeg er helt enig med det der også, og det var jo da en av hovedgrunnene til at jeg ble trukket til frimureriet. Det var akkurat dette med den visualisering som skjer, at når vi setter opp et mysteriespill, når vi gjennomfører ritualet, så har vi et losjerom, og den lades opp med energi. Gjennom det vi utfører og de ord vi sier, og det samvær vi har der, så skapes det lades opp flere lag på lag med energi, og det beskriver jo også Leadbeater i hans bøker. Og i avslutningen av et losjemøte så har vi jo en del ritualer hvor vi sender den energien ut i verden. Og den kan vi sende som en healende kraft til de som trenger healing. Vi kan, og hver person sitter der og sender det ut på sin måte. Den delen av visualiseringen, at vi liksom ser energi i det rommet og sender det ut sammen som en kraft ut i verden, om å tenke seg at her er det losjer over hele verden som gjør akkurat det samme, og det er kirkerom over hele verden som gjør akkurat det samme, og det er buddhistiske templer over hele verden som gjør akkurat det samme, hvor det skapes en positiv energi, noe som vi utvikler oss gjennom. Og det må jo ha en enorm betydning for menneskehetens utvikling at disse visualiseringene gjøres. Ja, og at du gjør det som en gruppe. Altså, du sitter ikke hjemme alene og gjør det, men du gjør det som en gruppe, og da blir energien så mye mer kraftig og virkningsfullt. Så det er også en del av den nye tiden, det med at du gjør ting i grupper sammen med grupper. Det er det, og det som står her, kanskje det er litt omkring, for her står det at det er en fusjon mellom sinn og hjerne, og den utvikler kjærlighet. Altså, det kjenner vi også som en parallell til Martinus. Han beskriver jo veldig mye om at vår følelse skal utvikles, og vår intelligens skal utvikles, og når de er utviklet, altså følelse i form av human evne, omsorg for planter og dyr og mennesker, men også vår intellektuelle forståelse skal utvikles i form av åndsvitenskap. Og når de utvikles, så kommer jo intuisjonen ned. Altså da utvikles det kjærlighet, altså ekte, dypfølt kjærlighet. Og det at den evnen tilveiebringes ved hjelp av visualisering, det er egentlig en ny tanke for meg. Det har ikke jeg sett på så mye. Har du noen tanker om det? Ja, altså det har jeg, og jeg vil også godt lige kommentere lidt på visualiseringen, fordi man kan sige, at visualiseringen er jo faktisk en frimurs moderne værktøj. Det kan næsten ikke, det er lige før man kan sige det burde man måske gå langt dybere ned i visualiseringen, og den der ligesådan, som du siger, med sind og udviklingen til kærlighed. Også det, at, fordi de her to hænger lidt sammen på den her side, som jeg ser det. Altså, visualiseringen, det er jo en skaberkraft. Det er jo sådan set den skjulte skaberkraft, som er i et hver menneske. Hvis jeg går over og melder mig ind i en boldklub her i Aalborg, så vil de sikkert gøre nøjagtigt det samme, for de visualiserer også, at de vinder i dag. Og i frimureriet, der kan man sige, der har man også nogle sindbilleder på det her. Man har for eksempel noget, man kalder den rå sten, som ligesom er der, det er måske nogen, du sidder måske selv derude, der lytter det her, du har måske noget angst, eller du har noget et eller andet, hvor du ved, her er noget, det kunne jeg faktisk godt have lyst til at komme af med. Ja, det her, den side af mig selv er ikke så vild med. Jeg vejer for eksempel 20-30 kilo for meget, og det har jeg prøvet at visualisere i mange år, det har det ikke rigtig virket. Men det er den der visualisering, det er en skaberkraft, vi har derinde, og der er det, man hvis man så kan få sindet med ind, og man kan også stille det spørgsmål, hvad er sindet? Ikke også derinde til? Fordi sindet er jo måske bare sådan et stort, ligesom på Facebook, sådan en stor strøm, der bare kører ned af hele tiden. Der bliver hele tiden lagt noget op på sindets plan, og derind til. Men så kommer måske den der evne ind i os til at sige, kan jeg nulstille sindet? Og så sige, nu begynder jeg selv at sende nogle længsler ud
på sindets plan og sige, jeg vil gerne have fat i noget af det derude. Kan sindet finde noget, jeg kan blive oplyst af derude? Så sindet i min verden hænger også meget sammen med, som du, her kalder vi den kærlighed. Jeg har måske lyst til at bruge et andet ord i stedet for kærlighed, måske mere kalde det en form for visdom, der dukker op bag ved sindet, ikke? Fordi hvis jeg søger, det kan være den, der måske lytter den her, tænker, jeg har lyst til at gå lidt videre ind i den her podcast og tænke, jeg vil prøve at gå en tur ind på Dyrale Mains hjemmeside for Skandinavien, og måske prøve at sige, hvem er de? Så kan man allerede se, så er der sat en proces i gang på sindets plan. Det kan også være, at jeg vil ud og købe mig et eller andet nyt værktøj, eller et eller andet nyt redskab til køkkenet. Men så begynder jeg sådan set også at bruge sindet, for at sige, jeg har brug for et nyt køkkenredskab, eller jeg har brug for det og det. Og så begynder sindet at vise mig nogle muligheder derindtil. Sådan forstår jeg sindet. At sindet er faktisk hele tiden et spørgsmål om, hvad er det for nogle, hvad efterlyser jeg på sindets plan, så finder det til mig. Det minder lidt om Google, kan man næsten sige. Hvis når vi sidder og plotter om et eller andet, så var det ikke længe før, så dukker der et eller andet billede op af en ny jakke, eller et eller andet derindtil, længere inde i sindets planer derindtil. Altså det vil være, nu ved jeg godt, du siger, at den her sind og hjerne fungerer sammen, og hvis jeg må bruge lidt mere tid på det, så vil jeg også prøve at sige, her er det mange, der oplever måske, at når de kommer ind i den her, så oplever man lige pludselig, man har sådan en vidunderlig hukommelse engang, men den viger ligesom bort, fordi det er ligesom, hvis man har for mange tanker liggende i hjernen, så kan man sige, så kan sjælens lys ikke strømme ind, det vil sige, man kan ikke rigtig blive intuitiv. Fordi de fleste kender sikkert, hvis de er i et godt selskab, og man er tryg ved hinanden, så lige pludselig så sidder man og bliver tilskuer til sin egen samtale eller dialog. Så opdager man lige pludselig, nu tager det telepatiske over for sjælen, og man tænker, oj, hvor kom den formulering fra? Og så begynder man lige pludselig at opleve, nu smelter hjernen og sindet og sjælen begynder ligesom en dybere fusionsenergi i de her verdener. Og det mener jeg faktisk, jeg plejer for sjov at kalde det en bivirkning af frimureriet, at man begynder at blive mere telepatisk, man begynder at udvikle en højere sansevne, eller psykisk evne, eller hvad nu man vil kalde det derindtil. Ja, jeg tror, det vil være mit bud på det, Oscar. Ja, takk for det. Det er interessant altså, og den visdommen du snakker om, som da erstatter vår gode hukommelse. For det er klart at hvis vi har ubegrenset adgang til visdommen, da har man jo ikke så mye bruk for å huske eksakt hvordan ting er, for du kan liksom bare trekke på visdommen, og så vet du hvordan ting henger sammen, hvordan ting skal være, og det er den tidløse visdommen som vi også var inne på litt tidligere. Jeg tror vi tar det siste bildet her, og bytter litt over til farver og lyd i ritualene, i ceremoniene, og det bruker vi ganske mye da. Vi har mye musikk i vår losje, og farver har vi også. Vi har et flott losjerom som er som en slags stjernehimmel med forskjellige farger også, som vi kan bruke for å sette energi i losjen. Så hva tenker vi om farver og lyd i forbindelse med vår indre utvikling her? Det som er litt interessant, som Bailey nevner her da, det er at oppbygging kan skapes ved å bruke den komplementære farge. Og det er jeg litt inne på noe jeg leste nå nylig hos Rudolf Steiner, og det er når vi er på astralplanet, så ser vi alt fra den komplementære siden. Så hvis du for eksempel da ser på en fysisk gjenstand på astralplanet, så vil du ikke se pennen, men du vil, det er et hullrom, så ser du energien den utstråler. Så det er helt omvendt. Så det er kanskje også den evnen som utvikles her, når vi jobber med ceremonier og farver og lyd, så er det en psykisk evne til å se ting innenfra, altså utifra sjelens synspunkt, og se den indre verdien.
i det vi oplever i andre mennesker, i handlinger. Man kan jo nemt sige her, det tema, du tager op her, Oscar, det er jo sådan set lægger måske op til en efterfølgende podcast, nemlig på sjælen og frimureri. Og det måske det hedder sjælsrige. Nu arbejder du jo meget med Martinus. Han har jo noget, han kalder det rigtige menneskerige. Og sjælsriget. Og det er måske lidt det samme, vi er inde i nu her. Farverne, i min forståelse, der vil jeg sige, den ligger nok mere i, at man kan ligesom, hvis man kigger på den i årskredsløbet, så når jeg kigger ud her i Aalborg lige nu, altså så er det jo sådan gråt derude, altså der er heller ikke ret meget fysisk lys, men det inspirerer jo så også til at tænde mere lys. Tænder jeg sådan mere, hvad kan man sige, varmt lys, eller bruger jeg mere koldt lys, altså blålige toner, koldt, eller bruger jeg mere sådan, hvad kan man kalde det, orange-gylden toner, altså et mere varmt lys derind til. Så også som du så siger i logien, ikke, farver. Vi er ikke heldige at have sådan et rum, som du beskriver der hvor jeg kommer. Så vi har ikke den mulighed for at kan skifte farver mellem graderne, ikke? Men vi kender det jo fra, hvis vi går i almindelige teater, der leger de jo rigtig meget med farver og lyd, og taler vi tv, så eksploderer jo farver og lyd, ikke? Altså, der kan du jo lave en tv-udsendelse eller en serie eller noget. Prøv at tænke på, hvis ikke der var lyd og musik. Prøv at tænke, hvis ikke vi havde Hans Zimmermann til at lave filmmusik, og hvad hedder han, Williamson og de der. Altså tænk, hvis ikke de her, John Williamson, ikke sådan han hedder, en af de store komponister der bag filmmusikken, ikke? Altså hvis ikke de har været der og skabe lyd, jeg kan slet ikke forestille mig sådan et eller andet moderne, man skulle sidde og kigge på, hvis ingen lyd, der var i baggrunden, ikke? Så det fortæller jo rigtig meget om, faktisk, hvordan lyd påvirker i indstrømningsarbejde og gennemstrømningsarbejde af os. Det er i hvert fald det vil nok være det, jeg kan bidrage med på det her. Susanne, du har jobbet med musik og lyd i mange år, også åndsvidenskapelig. Ja. Jamen altså, det er helt essentielt for menneskelig udvikling, og musikken har jo sine store missioner for vores udvikling. Jeg vil også sige, at når man sådan tager generelt film, som går ud på kino og biograferne rundt om i verden, hvordan for eksempel sådan en film som Avatar, bare for at tage et eksempel, altså hvordan den trækker millioner og atter millioner af mennesker ind, eller måske skal jeg bruge ordet milliarder ind og ser den her film, og hvordan vi bliver påvirket af hele det der indre univers af film, af hele det der kunstneriske, som strømmer ind igennem vores sjæle og beriger dem, og musikken, som løfter os op, så ser vi sådan rent globalt på, altså vi kan jo visualisere den fantastiske udvikling, disse kunstnere har, for at hjælpe menneskeheden videre igennem udviklingen. Så jeg vil sige også, at vi er også nødt til at se globalt på store kunstnere, på store filmskaber og på komponister, der er med til at løfte menneskeheden og løfte den nye tids vibrationer ind overalt. Ja, tak for det. Jeg synes det er interessant altså, at det er en sånn enorm nytenkning rundt musikk og fargebruk i vår tid. Jeg tenker at det er tid å avrunde litt. Hvis jeg lige tillægge til os. Jeg kan ikke lade være med at gøre lidt reklame for frimureriet, fordi der var jo en stor amerikaner, som lavede et stort filminstitut, som hed Ronald Disney.
Og Disney var vel faktisk, han var frimur, og så kan man sige, leger han med farver og lyd og billeder, det tror jeg, det er indiskutabelt, ikke også, derindtil. Og jeg synes jo, det er lidt sjovt at se, hvis man begynder at kigge ind på mange af de der store verdenskunstnere, så har de næsten altid været inde og piller lidt rundt frimuriet på en eller anden mystisk måde. Så ser man Disney-filmen, ikke? Og Mozart var en stor frimur, han var jo i hvert fald en tonemester, ikke? Og tager man tryllefløjten, ikke? Og, altså, man kan sådan se, hvis man begynder at lege den vej ned igennem, så kan man virkelig finde mange, som var inde i de verdener. Ja, og Sibelius i Finland, han var jo med og startet opp frimuriet der i sin tid. Så det er spennende ting. Altså, vi har jo i vår losje en egen rolle for den som er ansvarlig for musikken, og det er interessant å se hvordan disse personene som tar den rollen på seg, da vokser inn og klarer å kombinere den energien man opplever i losjen da, med å sette rett tone gjennom musikken, så at de to liksom forsterker hverandre. Så da tenker vi kommer til veis ende her, og det vi har berørt her, det er den åndelige betydningen av frimuriets ritualer, med sjelens reise, den tidløse visdommen som vi kan aktivere i oss selv, gjennom at vi går vår personlige reise og mobiliserer disse åndelige krefter i oss, hvor vi blant annet da bruker visualisering som en skapende kraft, og vi har forskjellige verktøyer til vår disposisjon som lys og farge. Nå står det nede her adressen til vår nettside. Hvis man søker på frimureri og losje, så vil man jo kunne få veldig mye informasjon om dette på internett. Så da tenker jeg at jeg sier takk for en fin dialog som vi har hatt i dag, og jeg håper da å velkommen tilbake om ikke så lenge. Jeg takker også for min del. Ja, tak for en spændende dialog. Takk til alle sammen fra meg også. Det har vært utrolig givende med den samtalen som har vært rundt de temaene som har tatt opp. Takk herfra også. Til neste gang.